De har voldtaget naturen. Du går over voldtægt, og folk skriger over, og folk siger jo alt muligt pis. De har ydmyget børn. De har prioriteret af helvede til. Fisk, du slår far. Fisk, du slår far. De har taget bagdøren. Hvad er den finger om numsen? Og de har hånet de sødeste svigermødre. Du skal op og aflevere en pøvl, Niklas. Hvad laver du? Hvad er dig, Frank? Hvad er det, han gør? Nu vil de gøre alting godt igen. Nu vasker de tavlen ren. Hvad så? De starter på en frisk. Ej, det ser godt ud, hva'? For at repræsentere deres stolte fædreland. Hyggespredende. Gode mod dyr. Og virkelig tolerante. De vil vise Danmark fra sin bedste side. Det lykkedes. Bare ikke. An accident.